Rigtig hjertelig velkommen til endnu en udgave af Have Omkring Danmark. I dag der skal vi kigge på den nordatlantiske laks. Ja, så skal du så løfter du så laksen op, op i billedet, når jeg siger laks. Den nordatlantiske laks, eller Salmos aurora, som den også hedder, den er det, der hedder en andronom fisk. Det vil sige, at den starter fra havet, og så går den i ferskvand for at gyde og tilbage igen. Og noget af et kuriosum, det er, at den rent faktisk selv kan finde tilbage til lige præcis det sted, den stod ude fra. Sådan en hundlaks, som vi har her, den kan op til 10.000 æg i sig. Og hvis vi lige prøver at vente den om en gang og åbner den, så vil vi kunne se, hvor gav det. Så vil vi kunne se rognen, der er inde i. Ja, puha. Så vil vi huske. Så vil vi...